Mit navn er Sasha, og jeg jobber som personlig træner ved Nomain Fitness i Føllingstårn. Som din personlige træner sørger jeg for at tilrettelægge et træningsforløb, der tilpasser akkurat dig og dine forudsætninger. Det er vældig vigtigt for mig at kunne formidle træning, ernæring og vaneændring på en måde, der er let forståelig. Så ønsker du at tage tak, kommer dig i gang i træningen, så tag endelig kontakt.